Stikslangerne! Jeg står her med Joachim Wagner, eller sidder med Joachim Wagner. Han, du nåede sådan lige at komme til klubben og komme i gang og komme ind og sådan noget, så skal vi på den her coronapause. Hvordan var den situation for dig? Jo, det var selvfølgelig lidt anderledes. Nu er lige ind i 2 måneder og lære holdkammerater at kende, så det var selvfølgelig ærgerligt, at vi skulle holde lidt pause. Men på den anden side, så kan man tænke over lidt tingene, og jeg har fundet ud af, hvor meget jeg savner at spille fodbold og være i Fredericia, og jeg er rigtig glad for at komme i gang igen. Ja, nu har jeg så været i gang i en lille uges tid, og så skal vi spille kamp her på fredag i Esbjerg. Hvor godt bliver det at komme i gang med også at skulle spille kamp igen? Jamen, det bliver dejligt. Det er det, vi gerne vil. Og det er fint lige at få en kamp i benene, inden det rigtig begynder. Og det er jo det sjove. Det er en kort opstart, så vi skal snart i gang igen, så det glæder vi os til. Ja, nu har man jo gået ud for at holde form med lige derhjemme i pausen, men hvor vigtigt bliver det at få sådan, som du siger, den her kamp i benene, inden man rigtig går i gang? Jamen, det er vigtigt. En ting er, hvad man selv kan gøre, og vi har gjort alt, hvad vi kunne, men det er noget andet at spille fodbold, og det er noget helt andet at spille kamp, så det er vigtigt lige at få den kamp, så vi er helt klar. Godt. Tak skal du have. Tak. Fæstningsdrengene!